Kører vi nu? Yep. Vi er på nu? Jeg ved ikke, om man Okay. Jamen, vi sidder så her i en zoologisk have. Jeg er farmor. Og vi har lige været i zoologisk have. Og det var første gang, jeg har prøvet det. Det var sejt. Jeg er så løver. Andreas så løver og giraffer og elefanter. Han har faktisk været en tur i Afrika i København. Det har jeg. Det er ret sejt. Så nu behøver jeg ikke rejse. Nej. Jo, skiferie. Der var ikke så meget is. Det var meget skuffet over, at de havde plastikisflager. Du så isbjørn. Jeg så isbjørn. Og moskusoksen. Og dromedar. Nej, det hedder det ikke. Det hedder kamel. Kameler. Ja. Og så han også flodheste, men han blev lidt skuffet, fordi han kunne se dem. Vi så meget af flodhesten, fordi de lå bare sådan nede under vandet. Ja, det var ærgerligt. Men det har været en god tur. Dyrene var aktive, så det var sjovt. Og der var lige unger. Der var kommet unger. Masser af unger. Ja. Det var sjovt. Så det var skægt. Sådan små abeunger. Og så var der ikke så meget mere, hva'? Nej. Det tror jeg ikke. Nu sidder vi og venter. Bussen. Ja, det kommer lige om lidt. Og zoologisk havetårnet er lige heroppe. Vi skal se. Der har vi lige været op, faktisk. Så en del. Der har vi været op. Og der kunne man se faktisk over hele byen. Og ja, nu kommer vores bus. Sig hej, Ida. Hej. 1 minut.